Noget af det fine ved at være præst i Vamdrup og Hjarup, det er, at det er 2 aktive kirker, hvor man gerne vil være en del af det kirkelige fællesskab. Der er også mange frivillige, så du er aldrig som præst alene med noget, fordi de frivillige byder ind i gudstjenesten, hvis du inviterer dem til det. De er med i klubber, onsdagscafé, når vi tager ud af huset på plejehjem og værested. Så som præst er der altid nogen at være præst sammen med. Vi løfter sammen. Altså, vi er jo en lille bitte landsby, som har samarbejde med både Landsbyforeningen, som primært holder til op på mejeriet. Og så er der jo en stor gruppe af spejdere også, hvor vi har gudstjenester både til høst, og vi har noget omkring advent, første søndag i advent, hvor vi holder gudstjeneste, og så går i samlet flok til mejeriet, hvor vi tænder juletræet væk af julemanden. Det her med at være kirke på tværs, både med spejdere og med Landsbyforeningen, det binder byen sammen på en eller anden rigtig god måde. Så Vamdrup Kirke er jo en stor kirke også. Der er rigtig mange, der bruger kirken her. Jeg håber, at vedkommende, der kommer, har lyst til at tage del i den fællesskabet, vi har her. Vi arbejder meget på tværs i fagfællesskaber. Han eller hun kommer jo i kontakt med rigtig, rigtig mange mennesker i løbet af i sådan en arbejdsuge. Så der er rigtig meget netværk her. Jeg synes, det er 2 dejlige steder at arbejde. Det er nogle dejlige mennesker at være præst for. Der er en umiddelbarhed her i vores byer, som gør, at hvis man kommer som præst og giver noget af sig selv, så får man 10-fold igen. De fleste dage sidder jeg inde i Vamdrup og arbejder. Andre dage så sidder jeg hjemme i Hjarup og fordyber mig i en prædiken. Og der er ikke længere, end at man kan tage cyklen mellem de 2 byer. Spejderne her i Vamdrup, vi arbejder sammen med kirken på den måde, at vi har nogle forskellige gudstjenester, som vi ligesom samarbejder omkring. Vi får skabt sådan en bred overflade på en eller anden måde, og det her sådan sammenhold og fællesskab i byen, i at spejderne kan hjælpe lidt ved kirken, og så giver kirken også lidt lov til at sove i kirken og sådan noget. Så det der fællesskab. Vi prøver at være et sted, hvor folk føler sig velkomne, og vi er gode til at hjælpe hinanden, synes jeg. Og så spiser vi kage hver torsdag. Det er meget vigtigt. Det her med at ville andre mennesker og opsøge andre mennesker og udstråle, her er der plads til alle. Jeg drømmer om, at min nye kollega er en præst, der byder positivt ind i de ting, som vi har gang i. Lige stikker en finger i jorden og mærker, hvor jeg er kommet hen, men som også tør være sig selv og byde ind med det, som han eller hun drømmer om at lave. For det vil vi meget gerne høre om og bakke op om.